Jeg synes godt nok, at der er rigtig meget teori på det her med ledsætningerne. Alt for meget. Hej med jer. Rigtig fedt af. Lang tid siden. Jeg så bare lige, jeg kom lige forbi herude, så tænkte jeg lige, at jeg ville hellere lige fortælle jer, hvordan det stod til med min søster. Ja. Faktisk at få lov til at tage hende med ud i et par timer. Nej. Ja. Ej, det skal vi da så meget gøre. Så det betyder virkelig meget for hende. Altså det har jo været mega hårdt for familien, for mig og mine forældre. At se hende sådan, altså hun har jo været helt nede. Ej, det forstår jeg virkelig godt. Altså vi savner hende også bare helt vildt meget. Og sådan, vi har aldrig været der før, så vi tænker bare måske lige at ringe og aftale med dem. Ja, det lyder så. Sender hende ud derfra, så holder vi bare der og venter med det. Ja, jeg ved slet ikke, hvordan sådan noget foregår, men vi vil da bare mega gerne se hende. Ja, endelig bare tage dig ind og spørge efter hende. Jeg må afsted. Jeg skal mig pakke til studiet. Ja. Tak for at sige det. Ja, I må hilse hende, når I ser hende. Ja, det gør vi. Vi ses. Ha' det godt. Benjamin. Ej, tak det da. Jeg synes godt nok, det er lidt svært lige sådan at finde ud af. De sagde, det var godt, vi var 2. Men vi måtte ikke være sammen med hende alene. Fuck. Ja. Der kommer hun. Okay, jamen fuck. Okay, du tager imod hende. Jeg bliver hende. Gå ud og tage imod hende. Ja, 100. Gå ud og tage imod hende. Okay. Hej. Det er dejligt at se dig. Hvad, er der noget særligt, du har lyst til at lave, nu mens du er sammen med os? Skal vi ikke køre derop på toppen? Det tror jeg, vi skal gøre. Skal vi ikke gøre det? Jo. Vi lærte tidligt, at man kan miste mennesker på 1000 måder, uden at nogen dør. At fravær kan være en slags tilstedeværelse, der fylder mere, end da de faktisk var her. Hvad gør vi lige? Helt ærligt. Skal vi bare køre, eller hvad? Jeg vil ikke det. Vi tager bare vente, så. Ja, lad os gøre det. Jeg har mistet mennesker til ting, jeg ikke kunne udtale, uden at stemmen knækkede. Til kampe, jeg ikke kunne kæmpe for dem. Til tid, der ikke spurgte, om jeg var klar. Nej. Ja, tak. Der kommer en vaniljemilkshake til dig lige om lidt, søde. Vi har købt en vaniljemilkshake til dig, Julie. En dag finder jeg Og jeg bliver nødt til at tage den her. Men Jeg går lige ud og tager den her. da vi skulle være 2, så når jeg sammen med hende. Jamen, jeg bliver nødt til lige at... Det går det fint. Bare du er lige her omkring. Hej, det er Julia, kan vi høre den sang, du altid elsker at høre? Kan du bare lige lade mig være? Vi kan høre den sang, vi altid plejer at høre. Er det ikke under stjernerne på himlen? Prøv at se den her. Hvad er det? Den har jeg fået af en af mine venner. Den passer flot til din hårfarve. Er det en af vores venner, eller hvad? Kan du ikke se? Nej, en af mine venner henne på skolen. Den ville være flot, hvis du havde den på som Måske en dag finder jeg ud af, hvordan man mister uden at miste sig selv.
Indtil da går jeg videre med alle de tomme pladser som stille beviser på alt det, der engang betød noget.